Jeg ved, at du har haft fødselsdag, Anna Maja, inden. Fordi jeg har fået en lille historie af din mor. Hun har faktisk skrevet til mig. Tilbage. Ja, for et halvt år siden eller sådan noget, ikke? Og du har haft fødselsdag i mellemtiden, har jeg næsten forstået. Og så vil jeg gerne give dig en gave. Tak. Som en forsinket tillykke med fødselsdagen. Det kan du ikke se hvad i. Hvad har du fået? Du får noget tøj? Jeg tror, det er denne her, han er gerne vil have, kigge på. Fordi der er dit navn på. Se, det er vores nye firmatøj. Og på alle medarbejderne, der står også deres navn. Og nu har vi fået broderet dit navn på os. En til dig. Der er faktisk ikke nogen, der har den der andet end medarbejderne. Og så dig. Så den er lidt unik. Ja.